Sì, pure. Så, hvis vi plotter nogle data, som starter en anden tid, samme afstand mellem alt sammen, hvad skal vi så bruge? Der er, hvad skal man sige, en hel del svar waveform chart. Waveform chart, der kan ikke styre tiden. Det er sådan bare, det kan ikke. Den spytter enkelte skalarer ud i den strøm, den får dem, så I kan ikke på nogen måde styre, hvornår den starter. Det kan med en waveform graph, for det kan I bundle den. Og så kan I bundle et starttidspunkt og en delta-værdi, og selve y-værdien ned i bunden. Så hvis I vil styre starttidspunktet, så er graph den eneste mulighed for det. Hvad er det der for noget? Der gider jeg slet ikke snakke om, den her jeg fuldstændig styr på. Hvilken funktion kan returnere en værdi? Ja. Det vil være index array. Altså det er den, der slår op i et array og finder ud af, hvilken værdi har vi. Det er også den fleste, der svarer. Initialize, det er til at nulstille den, altså til at komme nogle værdier ind til at starte på. Replace array subset, som navnet ligesom siger, det er, at I erstatter en værdi derinde af, den brugte vi i terningøvelsen til at sige, hvor mange har slået, nu skal vi erstatte værdien derinde af. Insert into array, det er så, hvis vi har nogle værdier, vi gerne vil have sat ind i en array, som sådan. Men hvis vi bare vil læse fra det, så er den her index array. Data, og nu kommer den så et datapunkt ad gangen. Nu er det korrekt. Nu er den chart. Graph der, den kan ikke tage skalar. Så hvis vi har én dataværdi ad gangen, så er der kun én graf, der kan ligesom, eller én, hvad hedder sådan noget, grafisk struktur, må jeg hellere kalde det, der kan modtage dem, og det er en chart, fordi den har en historik, så der kan I godt give dem én dataværdi ad gangen, og stadig få plottet noget, der ligner en linje, fordi den husker Elias gamle punkter. Det gør en chart, eller graph, undskyld ikke. Så den vil give fejl. Hvis I vejer én værdi ind i en chart, en graph, så går det galt. Hvad er det der nu for noget? Det ligner en looptunnel, men en looptunnel den har en udfyldt farve. Hvis den har de her firkantklammer i, så er den autoindekseret. Det er den ene måde, I kan se det på. Den anden måde, I kan se det på, den bliver ikke meget større, det er, at linjen den er tynd, og så bliver den tyk. Og hvad var det nu, tynd og tyk betød? Tynd betød én værdi, tyk betød et array af værdier. Så allerede der, der kan I se, at der er på en måde blevet pakket noget sammen. Så i det her tilfælde, så er det blevet pakket seks værdier sammen, den ledning her. Så kommer vi til den der med at erstatte en værdi. Og den har I fuldstændig styr på her. Hvis vi har varierende afstand mellem datapunkterne, hvad kan vi så bruge? Og halvdelen af i hvert fald svaret korrekt, x, y, graph. De to andre her, chart og graph, der er ikke nogen forskel. Altså vi kan ikke variere afstanden mellem punkterne. Det skal være den samme hver evig eneste gang, vi plotter noget. Så hvis vi har et eller andet der, så er der sådan x, y, så skal vi både have x, y, koordinater for alle jeres punkter. Den her kommer I til at lege rigtig meget mere i hjemmeopgaven til den her gang. Og bare lige for advare, den er, den er svær. Godt. Vi kigger lidt videre på det i dag. I dag skal vi sådan ind og tage valg og sagt, hvis A så noget, hvis B så noget andet. Og det er noget, man programmelt kalder case-strukturer. Så grundlæggende set, så har vi en struktur som den her, hvor du får en eller anden spørgsmålstegn på venstre side. Det er selektor-terminalen. Afhængig af hvad I wirer ind der, I kan fx have en boolsk kontrol, det vil sige noget, der kører true eller false, sandt eller falsk, eller en numeric control, eller sågar en string control, hvis I ellers til det. Og så skal I bare tage stilling heroppe til, hvilke værdier vil jeg så have derinde. Som udgangspunkt er den, vi bruger mest af, den her true-false. Hvis den der er sand, så laver den her kode. Hvis den her er falsk, så laver den her kode. Men her kan I så se, der bliver det en numerisk kontrol, der siger 0 og 1. Og nu kommer der også en default ind. Og grunden til den er default, det er, at hvis nu laver f.eks. den her numerisk kontrol, den kan jo i princippet uden blå. Jeg skal meget tæt for at kunne se, at der står 32, men nevermind. Det betyder, at der kan være rigtig, rigtig mange tal i den. Det vil sige, at der kan ikke kun være 0 og 1. Der kan også være 2 og 3 og 4 og hele vejen opad osv. Og hvad gør vi så? Jamen, så skal jeg definere en eller anden case som default, der siger, hvis ikke det der passer, hvis ikke det der passer, hvad gør jeg så? Jamen, så gør jeg det. Så i det tilfælde, så skal I lige gøre noget mere. Men altså, ideen er at simpelthen kunne vælge, hvad for noget kode vi gerne vil køre. Så der kunne en eller anden køre, når den bliver kaldt. Selektor-terminalen og selektor-inputtet der, jamen igen, den kan være alle de her forskellige numre, som I har lyst til. Hvis I gerne vil tilføje eller fjerne cases, det kan I ikke i en boolsk. Altså, der er en true, og der er en false, færdig.
Men hvis det er hernede, at for eksempel, at I har nogle flere tal i H, så højklikker bare på randen og siger, at jeg vil gerne have en case mere. Og så kan I redigere det. Så igen, vi har selektorsignalen, det er den med spørgsmålstegnet. Den får ikke nogen farve til at starte på, indtil vi connecter et eller andet ind i den. Og så har vi der menuerne, hvad for nogle cases, som vi gerne vælger. Så kan der komme nogle tunneler ind, selvfølgelig, og nogle tunneler ud. Det er sådan set det, der ligger i det. Det er en lidt omstændelig struktur. Altså, så skal I ind og tegne noget, der ligner en forlykke eller en vejlykke og alle de der ting, som vi havde sidst. Så hvis man bare har en værdi, og jeg vil trække en værdi ind, eller en anden værdi ind, afhængig af den true eller false, så er der en select-funktion. Den er lidt kryptisk at se ud, men det, den egentlig betyder, det er, at vi har selectorsignalen her. Så der var, og det skal altså være en boolsk. Der er ikke nogen muligheder. Den skal være boolsk. Så jo, er et eller andet ind, der kan være sandt eller falsk. Hvis det er true, så trækker den her værdi ind. Hvis det er false, så trækker den her værdi ind. Så det vil sige, hvis I bare har en eller anden værdi ind, og afhængig af, om den er noget eller noget andet, sandt eller falsk, så skal I enten bruge den værdi eller den værdi. I kommer til at lave en øvelse lige om lidt, hvor I skal til at tage kvadrat på et negativt tal, som bekendt, så giver det imaginære tal, det gør det ikke i den her kontekst, der vil være din fejl. Så der skal I ind og kigge på og sige, hvis den her den er negativ, så skal I gøre noget. Hvis den er positiv, så skal I gøre noget andet. Og så får jeg et eller andet ud her, og det kommer til at blive navngivet på den måde, fordi det er den måde, den der port den hedder. Men det er så egentlig bare, hvis inputtet det er true, så kommer den her værdi ud. Hvis det er false, så kommer den her værdi. I kan selv navngive den bedre. Lad os prøve lige at se det igen. Hvad skete der ved den der, hvis man ikke rammer i de valgte? Den der kan du ikke, altså andet, fordi det kan kun tage boolsk. Og en boolsk er true eller false, den kan ikke andet. Okay, så hvis jeg vil ind og lave et eller andet, nu kan jeg lige tage en numeric control og bare taste en eller anden lige ind. Vi kan også lige starte lidt demmer, og vi starter med en kontakt. Så jeg har en kontakt her. Måske ikke lidt nok. Ups. Og nu vil jeg tage noget til at ske, afhængig af om den er tæt lukket. Nu kan jeg bare lave den super, super dum, så vi kan bare lave en LED. Normalt vil jeg jo bare wire den her kontakt direkte op til LED'en. Det er kun for illustrative formål, at vi gør det dumt nu her. Men så køler jeg en case-struktur ind. Den vil jeg kalde Structures Case. Tegner den rundt om min boolean dernede af. Og så kan jeg egentlig banke den her ind og sige, at kontakten den er sand eller falsk. Og hvis den er sand, så vil jeg have en true ind på min boolean. Nu vil jeg fucke mig selv lidt op. Nu kommer jeg til at introducere noget, I kommer til næste gang. Vi gør noget andet. Så kan vi lige få det demonstreret. Så vi flytter den lige derud. Grunden til, at jeg flytter den derud, det er, at så kan jeg tilgå den begge steder. Og det er også fint. Nu får jeg lige demonstreret noget andet også. Okay, så foreløbig. Ideen herinde er, at jeg har en kontakt, jeg tænder for den, så kommer jeg ind i true-casen. Hvis jeg kommer ind i true-casen, så får jeg en true-konstant sendt ud til min boolean. Det her, det var den tunnel, vi kom ud lige fra før. Den tunnel, det er en output-tunnel. Tunneler herover det er typisk input-tunneler. Tunneler herover det er typisk output-tunneler. I kan godt fuck op i det. Jeg kan tage den her tunnel og flytte den. Det vil jeg ikke anbefale, at I gør, men det kan I gøre. Nu er min output-tunnel pludselig på venstre side. Det er lidt noget lort. Grunden til, at jeg lige siger, at der er en forskel på den her, det er, at alle jeres output-tunneler skal have værdier i alle tilfælde. Og I kan se, jeg har faktisk en broken arrow heroppe af. Og det er simpelthen fordi, hvad skal der ud på den her tunnel, hvis jeg har en false case? Jamen, der kommer ikke noget ud. Og det kan vi ikke have. Altså, den skal på en eller anden måde sende værdi videre, hvad enten jeg er i den ene, eller den anden, eller den tredje, eller den fjerde, eller den femte case. Så output-tunneler, de skal være udfyldt. Og det viser den bare ved mig at lave en hvid en derhen og sige, ah! Og den viser det også, at vi går heroppe og siger, hey, jeg har altså en tunnel, der mangler visse assignments derinde af. Okay, så vi kan jo lige gå ind i boolean og lægge en falsk konstant ud og veje den ind. Og igen, det er en dum måde at gøre tingene på, men bare lige for illustrativt formål. Og nu bliver jeg glad, nu kan jeg køre den. Og hvis jeg bare kører den aktivt, og jeg tænder, så tænder LD'en, og når jeg slukker, så slukker jeg LD'en. Så, det var en boolsk del. Lad os prøve at slet den her og lave en ny case-struktur. Og nu bliver det så den numeriske kontrol, vi tager ind. Nu er den lige pt. Dobbelt. Jeg vil lige ændre den, så vi får hele tal ind. Det er
umiddelbart nemmere, og det gør I hernede under, hvad hedder det, representation. Og så kan I se, at det ligger alle mulige hernede af i 8, det betyder bare en 8-bit integer, altså 2 i 8, svarende til 256. Det er vildt lige nu her, så jeg behøver bare en i 8, og så bliver den blå. Hvis jeg vejer den ned, så bliver min selektorterminal nu her lige om 2 sekunder blå, og I kan se, den skifter heroppe til pludselig indeholdt tal. Som default, så bliver lavet to cases, 0 og default og 1. Vi kan bare beholde dem der, det er fint. Så kan vi jo sige godt, hvis den er 1, så vil jeg tænde, hvis den er 0, så vil jeg slukke. Så vi kan jo lave de samme konstanter som før, en true, så hvis den er 1, og en false, hvis den er 0 eller alt andet. Så det jeg har nu her, det er, at den er 0, så min kontakt er slukket. Hvis jeg skruer op på 1, så er den tændt. Skruer jeg videre op, så er den stadigvæk slukket. Og det er så fordi, nu er vi nede i default-casen. Det eneste to værdier, jeg reagerer på nu her, det er 0 og det er 1. Og ikke andet. Hvis den kommer uden for det range, så tager den default-casen. Hvis vi jo ændrer lidt i det, jamen, så kan vi jo gå ned og sige, godt, jeg vil have en case mere, så vi kan sige add case after eller before. Vi kan bare sige duplicate faktisk, det er næsten nærmere. Og så går den selv op og siger 2. Men vi kan faktisk også skrive 2 til 100, for eksempel. Det gør jeg med to punkter om aften. Så nu her, der vil jeg komme herind, hvis det er 2 til 100. Hvordan fanden skal jeg lige angive det? Det skal jeg lige finde ud af. Godt, vi laver lige endnu en. Bare LED, whatever, der. Og så sætter vi bare den til true i det her tilfælde. Der. Okay, så nu er den 7, og nu kan jeg se, nu tændte den der opad. Nu fik jeg ikke sat den til false, så den kommer aldrig nogensinde til at blive til false. Det er smukt. Det er altid sjovt at live demo. Vi kan lige prøve at skrue lidt ned. Sådan der. Så nu har vi altså en etter. Det er jo så ikke tilfældet her, den er i ergo. Den her ud af, den bliver true, fordi vi er i den her case. Og den her case. Og der sker ikke noget med den anden knap. Men går vi op på 2, så tænder vi altså den anden knap, og til gengæld bliver den sat til false. Fordi det er, hvad der skal ud i den del. Så der kan vi sådan have flere cases deroppe, og lige nu her kan jeg klare op til 100. Kommer jeg op på 101, så bliver den stadigvæk nede i default-casen her. Fordi her, jeg har ikke range 101. Den er ikke inden for min. Jeg har en 0, jeg har en 1, og jeg har 2 til 100. That's it. Den kommer til at lege lidt med senere, den her. Men bare husk, looptunneler på udgangen der, de skal have input i alle tilfælde. Det er en hyppig, hyppig startfejl, at de glemmer sig, når du rejer den. Igen, den fortæller jeg, hvis jeg går op og trykker play heroppe af. Hov, du mangler altså at komme noget på, men den ser jeg ret hyppigt. Og så sørg lige for en ordens skyld for, at output-tunnelen ligger på højre side og input på venstre side, ellers så fucker det fuldstændig op. Kunne ikke slukke noget? Nej, for jeg har glemt at slukke den. Jeg har det eneste, jeg gør her, og det var egentlig derfor, jeg lagde den ind på udgangen, fordi så kan jeg tænde og slukke på den, men jeg har ikke lagt nogen false til den, så nej, den står tændt for evighed her. Okay, nu kommer der en, der er både godt og skidt. Jeg er, altså man er nødt til at have den i mange tilfælde, men jeg er ikke som sådan synderligt glad for den, fordi det bliver svært at følge, hvad der foregår, når jeg bruger den, men den er nødvendig i mange tilfælde. Når vi læser og skriver til kontrolindikatorer, så gør vi det jo ved at trække linjer, og det er sådan, I plejer at gøre det, men vi kan faktisk godt oprette referencer til kontroller, uden at skulle trække en linje hen til kontrollen. Og det gør man egentlig bare ved at højreklikke på et eller andet ikon og sige create local variable, og så får I en eller anden reference op til den, og den kan I så enten skrive til eller læse fra, afhængig af om I vil det ene eller det andet ved at højreklikke på den. Lige prøve at demo den del. Og der kunne jeg så gøre det lige før, fordi her der lagde jeg jo, hvad skal man sige, min boolean 2 knap, den som tændte, hvis jeg var med 200 inde i min case-struktur. Og det betyder, at hvis jeg nu gerne vil referere til den herinde i min 0 default-struktur, det kan jeg ikke. Den er der ikke. Jeg kan gøre den her ud af, for den ligger uden for min case-struktur, men den her, den ligger altså nogle gange lige der. Men hvis jeg højreklikker på den og siger create local variable,
Sådan der. Så har jeg nu her en variabel, der sådan set skriver ned til boolean 2. Så hvis jeg tog den her 0 og default. Så kunne vi nu her gå ned og slukke for den. Den. Så det vil sige, nu har jeg altså en reference op til min boolean 2, liggende hernede, som jeg også skal gøre ting med. Og kører vi den her nu, så slukker den. Hvorimod, hvis jeg kommer ind for en, så, hvad hedder det, så duer den ikke. Ja, slukker den. Tænder den. Tænder slukker, som jeg gerne vil have, det er det, jeg prøver at sige. Så det er en lokal variabel. Hvis jeg nu vil, hvad skal man sige, læse status af den, nu kan jeg simpelthen ikke få nogen god måde at komme det på, men nevermind. Men så er det igen et spørgsmål om at gå ind og højreklik på den og sige create local variable. Lige nu her, der er den skriv, altså det vil sige, at det er en write adgang, jeg har til den, fordi I kan se, at den har en indgang på venstre side, så det er en indikator. Men hvis jeg gerne vil have sagt nej, jeg vil ikke aflæse den, så er det bare at højreklik på den og sige change to read. Så hvis jeg skifter den, nu får jeg en udgang på højre side. Nu kan jeg aflæse, hvilken status har min LED lampe lige nu. Er den tændt eller er den slukket? Grunden til, at jeg kan lide den som sådan, det er jo igen, at nu bliver det altså vanskeligere at følge rundt i, hvad der sker rundt omkring. Men altså, den er god i mange sammenhænge, og bliver nødt til at bruge den i mange sammenhænge, når I kommer derind af. Men I kan sagtens begynde at lave det, og det sker også. Altså, begynde at lave nogle VI'er, hvor I bare laver referencer hele tiden. Så I kan faktisk overhovedet ikke se noget flow. Der er ikke nogen lignende eller nogen steder. Der er bare sat variabler i det her. De er lidt svære at læse nærmere, men vi bruger det, som det nogle gange skal huske. Godt. Der er der et par øvelser til den. I skal ind og lave en case med temperatur. Så kom den, jeg snakkede om, hvor I skal bruge en select-funktion, hvor I bare laver kvadratroden. Det kan godt være, at I skulle demo den også, bare lige for at vise jer, hvordan den fungerer. Så jeg laver en ny. Se, select-funktionen, den ligger her under, hvad hedder det, comparison, så vi husker, den ligger lige der. Så select-funktionen igen, den skulle have en eller anden boolsk ting, så vi giver den lige en kontakt, sådan der. Og trækker en leder ned på den. Hvis den her, den bliver sand, så trækker den en heroppe af, hvis den bliver falsk, så trækker den en hernede af. Nu kan jeg bare lægge en true-false, ej det er dumt, nu lægger jeg tal på. Sådan der. Hvis vi slukker for den, så får vi 100 ind. Hvis vi tænder for den, så får vi 2000 ud, hvor der var et eller andet. Så hvis jeg kører den her nu, så er den slukket. Det vil sige, at jeg trækker den her 100 værdi ud. Hvis jeg tænder for den, så trækker den anden værdi ind. Så igen, afhængig af om den er sand eller falsk, det er det symbolet prøver at indikere, så trækker jeg true. Den her lige ind, eller false, den her lige ind. Så hvis det bare lige er en meget, meget simpel ting, I laver, så brug den her. Den er meget, meget nemmere, end at skulle til at lave de her kæststrukturer. Men den kan altså kun tage boolske kontakter, og den kan kun hive en værdi ind igennem. Den kan ikke så meget, men i nogle tilfælde er den nok. Og så skal I ind og lave nogle klassifikationer og oktaver. Lad os lige runde den øvelse lidt. Den plejer at drille lige lidt smule, så. Så det er den her. Det I skal her, det er, at I skal til at optage lyd via jeres computer, og så skal I ind og klassificere, om vi er i 0. oktav, 1. oktav, 2. oktav osv. osv. Det, det egentlig handler om her, det er, at man har, hvad skal man sige, jo frekvenser. Og der er lavet et link herinde i. Hvor, hvad skal man sige, A-tonen, kammertonen osv., den findes i forskellige oktaver, og så går vi bare multiplier op. Så hvis vi er i 0. oktav, så vil A, hvad jeg sagde her, have omkring 26 Hz. Går vi op på det næste, jamen så har vi det dobbelte, altså 52 Hz. Og så videre, indtil vi rammer 144 Hz, som klassisk den, man plejer at sige, som ligger hernede et eller andet sted. Whatever. Men det er de forskellige oktaver. Så det, I ligesom kan se herinde, det er, at hvis jeg er i 0. oktav, så kører jeg fra cirka 16, og jeg afrunder bare her, bare bruger hele tiden. Fra cirka 16 op til cirka 31. Så hvis vi lytter på den, og vi får en anden bæretone, der på en eller anden måde ligger inden fra 16 til 31, så er det, skal melde ud af. Nu er vi den oktav. Og den næste oktav, den starter jo så lige ved 32, og så kører vi op til cirka 62, og så springer den så helt op til 65 næste gang, så ligger I bare et eller andet tal derinde. I må gerne have nogle tal, der ikke kan klassificeres,
så skal den bare ned til default-casen. Men det er der, I skal bruge nogle case-strukturer til at sige, er vi den ene, eller den anden, eller den tredje, eller den fjerde, eller den femte, eller den oktave. Så det er grundlæggende set, det øvelsen egentlig går ud på. Og der er så lavet nogle forskellige ting, I skal sætte ind for at kunne gøre det her. Men det er det, der er det med dem. Yes, og så er der en lille stjerneøvelse, vil sige, gør det igennem. har I super god tid, jamen, så kan jeg jo sagtens nå at kaste over hjemmeopgaven. Og det handler egentlig om beregning af pi. Vi skal tilbage i gymnasieverdenen, og det der egentlig er humlen, det er de klassiske gamle beviser. Så hvis vi tager et kvadrat og en cirkel, og bare tager tilfældige punkter, så kan vi faktisk beregne pi ved at sige, hvor mange punkter ligger der uden for cirklen versus inden for cirklen. Og den ratio derimellem, det er faktisk et estimat af pi. Det er klart, jo flere punkter I banker op, jo mere præcis bliver det estimat. Så den kræver, at I på en eller anden måde simpelthen laver et tilfældigt punkt. Det skal ligge inden for den her range. Og så skal I lave en sammenligning og sige, er vi inden for cirklen, eller er vi uden for cirklen. Og så skal vi tælle op, hvor mange rød indenfor, hvor mange rød udenfor. Og det kan I bruge til at beregne, jævnfør formen her, pi. Så det er egentlig bare det opgave, I går. Det lyder enkelt, det er det ikke. Det bliver udfordret, lad os sige det, på den. Så den er god nok at kigge lidt på, hvis, ja, hvis I får god tid. Yes, værsgo.